Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut her på Budolfi Privathospital. De fleste af de patienter, vi opererer for en diskusprolaps eller for forsnævring i ryggen, dem følger jeg i ugerne og månederne efter operationen. Her vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du kunne forvente, at dine smerter de opfører sig efter en operation her hos os. Størstedelen af de patienter, vi opererer her, de har haft slemme bensmerter, som har varieret i intensitet i måneder og nogle gange i år før en operation. Når så de kommer her til operationen hos os, så sker der det i tiden efter, uger og måneder efter, at smerterne de lige så stille aftager, og folk de får det godt. Det er det, der er meningen med operationen. Men smerterne kan også opføre sig på en anden måde, og det er den, jeg vil fortælle dig om her. Det, der samtidig sker, når vi opererer patienterne her, det er, at stort set når de vågner efter operationen eller i timerne efter, så de slemme bensmerter, de aftager markant eller forsvinder fuldstændig. Så er folk jo selvfølgelig super glade. Men en nerve, der har været i klemme i mange måneder, den heler ikke sådan her. Så grunden til, at folk de er stort set smertefri, når de vågner efter operationen og når de bliver udskrevet herfra, det er, fordi de har fået noget smertestillende medicin, fordi de er lettet over, at operationen er gået godt, og fordi de har fået en fantastisk behandling af mine kolleger nede på opvågningsafdelingen. Når så de her patienter de kommer hjem i deres normale dagligdag, så efter nogle dage eller en uges tid, de skal i gang med deres normale rutiner igen, så vender bensmerterne tilbage i fuldstændig samme styrke, som inden de blev opereret. Whoop, så er de heroppe igen. Og så bliver folk selvfølgelig bekymrede. Og det kan jeg godt forstå. Men det er ret normalt det her, fordi som sagt, en nerve, der har været klemme i lang tid, den heler ikke sådan her. Det, der vil ske over den næste tid, over de næste uger og måneder, hvor folk de følger optræningen osv., det er, at smerter nok skal aftage trinvist og langsomt. Der er selvfølgelig den sjældne ting, at folk kan få en ny diskusprolaps. Det sker hos meget, meget få, men de vil selvfølgelig også få slemme smerter i perioden efter en operation. Bliver du bekymret for de smerter, du oplever, så skal du endelig ringe til os og kontakte os. Så skal vi nok hjælpe dig og råde dig. Tak fordi du kiggede med her.